Alex, velkommen tilbage til vores 1.15 modded let's play her. Vi er tilbage i Dungeon Crawl dungeonen her. Og nu hvor vi har fået det her fede nye armor og et nyt svær, 17,5 attack damage, så tænker jeg, at det kan være, at vi kan klare level 4 nu. Så nu prøver vi lige at tage herned. Så må vi se, hvor svært det er. Hov, du der skal lige gå væk. Så jeg ved, der er nogen af jer, der ikke har lyst til at se det, men de fleste vil gerne, og det er jeg rigtig glad for. Fordi jeg kan godt lide det her. Så lad os prøve det sammen. Det skulle ikke være så svært med det her. Hold da op, der er mange her. Okay, tak, creeper. Jeg tror, det er fordi, jeg har stået ovenover her et stykke tid, og gjort klar til at optage og tjekke lydindstillingerne, altså, og så er de bare spawnet hernede i rå mængder. Sådan, lad os spise en mad. Oh, hej, ja. Og der er også en, der skrev til mig angående, hvad en husk og hvad en stray er og sådan noget. Og tusind tak for det, jeg ved det godt. Jeg er bare ikke så god til at huske det. Hvad er det? Det er en zombie. Okay, den skal vi ikke have. Lad os prøve at gå den her vej. Ellers har jeg ikke gjort så meget siden sidst. Jeg har arbejdet en del med villages. Og fundet ud af, at jeg spiller nu på hard. Fordi hvis du spiller på normal eller easy, så er der en god chance for, at når en zombie slår en villager ihjel, så kan han komme til at myrde den, i stedet for at konvertere den. Og det vidste jeg ikke. Jeg vidste ikke, at man skulle være på hard, for det ikke skete. Så nu har vi skiftet til hard, og det skulle gerne være bedre. Og siden da har jeg ikke oplevet, at de har slået nogen af dem ihjel, så det er rigtig godt. Så vi har en masse bras her. Kan vi komme af med noget af det? Ikke i den der i hvert fald. Har vi noget herovre? Se, det er ikke særlig godt loot hernede. Selv her ikke nede på level 4 er det ikke særlig godt loot. Det undrer mig en lille smule. Vi kan egentlig godt tage dem, der er med, fordi de er træls at lave. En af dem, der er ligegyldig. Er der andet her, vi mangler? Jeg tror ikke, der er noget her, vi mangler. Nej. Hvad med dem herovre? Dem der kan vi godt tage. Dem kan vi ikke craft. Okay. Og dem her kan vi også gøre. Dem bruger jeg nemlig, når jeg konverterer villages. Okay. Lad os komme videre. Og se, hvad vi ellers finder hernede. Jeg kan godt tænke mig at finde nogle nye typer spawnere. Jeg ved ikke, om det findes. TNT kan vi godt tage. Name tag. Jeg ved ikke, hvad det der lorten om det er. Jeg tør ikke drikke det. Det kan være hvad som helst. Og enderpearls. Vi har ikke brug for enderpearls længere. Vi kan tage dem der med. Og vi skal bare tage det med. Nu har jeg den her kæmpe taske her, vi lavede sidste gang. Hvis jeg ellers kan få lov til at vælge den. Sådan. Ind med de her ting. Okay. Fyld vores fakler op. Det burde ikke tage så lang tid. Nu har vi jo rigtig godt gear her. Der er en creeper dernede. Hvordan kommer vi herover? Godt, vi kan superhop. Er det her, der er de her fælder. Og der var en creeper bagved os. Prøv at se, hvor lidt skade vi tog af creeper, der creeper eksplosion. Vi er rimelig rå i det her armor, vi har på nu. Der er ikke så mange spawner hernede på level 4, som jeg troede. Er det her level 4? Jeg ved ikke om det her level 4. Jeg ved heller ikke, om der er en level 5. Hvad er det der? Au, det er en skelet. Jeg har brug for flere skelet. Den der. Skelet kom til at skyde den lille edderkop der. Sådan. Hvad er det der? Kan du komme herind? Det kan du godt. Godt. Hvad er du? Du er en stor edderkop. Det vil vi ikke have. Vi vil have de små edderkopper. Det der er lidt skelet. Lad os prøve at tage den. Så kan vi putte den her herind. Jeg har taget to af de små edderkopper, fordi jeg har lavet den der edderkoppefarm, så jeg kan få string. Er det der de store eller de små? Er det ikke de små? Jeg tror, det er de små edderkopper, dem der. Lad os bare tage den med sig. Fordi dem kan vi... Så kan vi putte nogle flere af dem ind i den der lille farm, jeg har lavet. Der er en mere af dem her. Det var det forkerte våben. Når de nu rammer mig, de små edderkopper, så prøv at lytte. Den siger simpelthen en lyd nu. Fordi jeg har den der charm, tror jeg, der gør, at jeg ikke bliver poisoned. Så siger den sådan ligesom en drikkelyd, at jeg ligesom drikker en potion, der forhindrer det. Jeg ved ikke helt, hvad det er, der sker, men det lyder lidt skægt. Hvis vi møder dem igen, selvfølgelig. Og der må være nogle flere af dem her. Jeg så godt, vi glemte noget derovre. Det går vi over efter lige om lidt. Hvad har vi heroppe?
Han spawner herinde. Hvad er du? Du må være en skeletspawner måske. Ja, den kan vi godt tage. Skeletspawner. Nej, det er ikke en skeletspawner. Der. Der har vi den her kiste. Diamanter. Ja, tak. Det her er lige gyldigt. Alt det der er også lige gyldigt. Okay. Put det der væk. Dem der. Der er nogle flere kister her, og lad os se, hvad der er dem. Der er noget mere jern, det er ikke så vigtigt. En record. Kat, den har jeg 20 af, tror jeg. Jeg gider ikke tage det der. Okay. Har vi tjekket den her over? Det havde vi ikke. Der er noget TNT og nogle æg. Det der kan vi godt tage. Hvad er det der? Luma. Det kan være, det er sikkert night vision. Det lyder sådan Luma. Det kunne lyde som noget med lys. Lad os prøve at se, hvad vi ellers finder hernede. Havde vi gik i den? Det havde vi ikke. Der er vist heller ikke noget, vi skal have der. Vi mangler at gå den der vej. Vi skal lige kigge dem her. Og der er noget, der går og klikker på et eller andet. Det er nok de der fælder lidt senere hen. Lad os tage det der. Og et empty map. Det er ligegyldigt. Resten af det der er ligegyldigt. Vi kan tage dem der, fordi hvorfor ikke? Dem der. Faklerne. Og mere kul til at lave flere fakler. Og beheading. Og sweeping edge. Det mangler jeg på det, mit svær her. Fedt nok, den har jeg ikke kunne få. Godt nok, men det kan være, vi kan sætte den på senere. Er det her, vi kom fra? Det tror jeg ikke, det var. Der er i hvert fald en. Sjulebæk. Så vi skal den her vej herover. Er der flere fælder her? Kan vi komme længere ned? Der er en spawner derovre, jeg ikke ved, hvad er. Og det ser ud som om, der er en niveau 5, som ser endnu mere anderledes ud. Okay. Det lignede noget Nether-inspireret dernede på level 5. Okay. Hvad laver du? Du skal... Ja, okay. Hop i hullet. Det er fint. Skelet-spawner. Hvad var det herovre? Zombie-spawner. Okay, skelet-spawner er bedre, fordi de dropper mere XP. Så lad os putte den der. Den er god. Skelet-spawner derind. Vi kan også lige putte nogle af de her ting ind, vi gerne vil gemme. Okay, resten er ligegyldigt. Skal ikke falde derned. Au, lad være med det. Du kan falde derned. Sådan. Okay, hvad havde vi her? Stor edderkop. Skelet. Jeg ved ikke, hvor mange af dem vi skal bruge. Der er ingen, der siger, at vi behøver at bruge dem alle sammen. Lad os lige fylde den der op. Sådan. Er vi snart ved at være... Vi kan da ikke allerede være færdige. Kan vi... Nej, der mangler noget her i hvert fald. Zombiespawner er ligegyldig. Skal ikke falde ned i det der. Der var en husk her. Jeg ved godt, hvad de gør. Der var en, der skrev til mig præcis, hvad de gør, hvad de dropper og sådan noget. Jeg kan bare ikke huske, fordi Strays og, og husk, der er det ikke rigtig noget... Jeg har aldrig rigtig brugt mig om dem, fordi jeg synes, det var lidt billigt. At Mojang bare lave nye mobs, hvor bruger det samme skin, eller hvad man skal sige. Det er ikke noget nyt. Det er bare et nyt type skelet, et nyt type zombie. Og du møder ikke, står ikke på dem så tit, så jeg har bare ignoreret dem. Derfor kan jeg ikke rigtig huske, hvad de gør. Det er en skeletspawner mere. Put herind. Jeg ved ikke med jer, men jeg synes, det er sådan lidt... Det er lidt tyndt, da de introducerede dem. Det er blevet meget bedre her, synes jeg, på det sidste. De er blevet bedre til at lave indhold. Og de nye updates, der kommer her de sidste par år, de har været rigtig gode, synes jeg. Hvad har vi her? Undskyld, jeg bandede. Jeg kommer lige i tanke om, at... at det herinde er trapped. Jeg plejer normalt ligger banden. Det var en fejl af mig. Kan jeg ikke samle det der TNT op, måske? Tak, det vil jeg nemlig gerne have. Så hop ud og se, om der er nogen herunder. Det var der sørme. Okay. Væk. Smid alle de her ting væk. Lapis. Ligegyldig. Skal ikke gemme noget af alt det her. Det der. Så kan vi tage den der. Hvad er det der? Carrot on a stick. Det er ligegyldigt. Vi kan tage den der med. Selvom jeg har en farm til det nu, så... Vi kan også godt tage dem der. Hvorfor ikke? Den der.
Jo, var der flere? Der var nogle deroppe. Godt. Lad os putte det i min taske. Roots. Sådan. Og fyld den der op. Havde jeg ikke nogen pinde herinde? Jo, så kan vi lige lave nogle flere fakler. Det er som om de kommer efter mig. Noget. Hvor er de henne? Er de her om bagved? Au. Ho. Det var ikke meningen, at jeg skulle hoppe helt herop. Hvad er der herinde? En masse æderkopper selvfølgelig. Au, lad være! Og det kunne godt være godt at få sweeping edge på det her svær, så vi kan rampe dem alle sammen på en gang. Sådan. Og det var de der æderkopper, vi lige har slås med. Okay, så har vi sikkert fået en masse bras her, vi ikke skal bruge. Alt det her, det har vi masser af, så det kan vi godt lade ligge. Kan vi komme andre steder hen? Ja, vi kan fortsætte herovre. Og her er nedgangen, tror jeg. Hup. Ja, det er nedgangen til level 5. Ikke? Jo. Lad os lige... Sådan. Okay, så kan jeg finde det igen nemlig. Hvad er der herinde? Æderkopper. Redstone. Ligegyldigt. Jeg har så meget af det. Flere æderkopper. Så vi er bare derovre, okay? Hej. Jeg har også spillet så længe nu, at den mobfarm, jeg lavede der i midten af min base. Jo længere tid du spiller i et område, jo højere sværhedsgrad bliver monsterne, der spawner i det område. Det er noget, der hedder Local Difficulty. Jeg kan lige prøve at vise jer det. Okay, jeg skal lige håndtere dem her. Gå lige herhen, så kan jeg vise jer det. Hvad er der i den her? Dem der vil vi gerne have. Dem der. Nej. Tag dem. Sådan. Dem der. Og så kan vi tage pindene. Hvis vi kigger her på F3... Så lige her, local difficulty, 3,27. Det kommer an på, hvor længe du har været i et område. Jo højere din local difficulty er, jo mere armor vil for eksempel monster have på, når de spawner. Jo sværere vil de være at slås imod. Og de monster, jeg slås imod nu, de spawner simpelthen med diamantudstyr nogle gange, når de kommer ud af mine traps. Det er faktisk meget fedt. Så jeg har fået noget diamantudstyr. Ikke, at jeg mangler diamanter længere, men det er meget cool, at det sker, synes jeg. Så hvis du bare bliver ved med at være i det samme område, så bliver det sværere og sværere, de monster, du slås imod i det område. Det kan jeg egentlig godt lide. Okay. Har vi herovre flere pinde. Noget lapis, nogle af dem her. Resten er ligegyldigt. Hvad har vi her? Vi kan tage det der. Og så kan vi tage æggene. Fordi jeg har ikke en hønsefarm endnu. Så det er meget godt, når jeg skal have en, at jeg så har en masse æg at starte den med. Sådan. Onwards. Lad os se, hvad vi ellers kan finde her. Vi har ikke været dernede. Mere af dem der. Dem der. Der er sådan ligegyldigt. Jeg synes, man har noget spændende hernede. Hey. Hvad er det der? Zombie. Ligegyldigt. Okay, lad os kigge i dem her. Hvad er den der? Ligegyldigt. Tag noget mere af det der pinde. Den skam det ikke er, hvad hedder det, græs til os. Det kunne være fedt. Den har jeg vist kigget i. Tag det der pinde. Dem her. Mere lapis. Den der. Sådan. Put det i tasken. Roots. Det, ja, vi må rydde op i det, når vi kommer hjem. Jeg laver lige nogle flere af dem her. Se, vi skal tage det midt i en kamp. Sådan. Hvad mangler vi så? Er vi snart ved at være færdige med det her niveau? Hvorfor er der lys her? Nå, der er lys der. Hej. Almindelige æderkopper. Lapis, pinde, membranes, jern. Er det ikke her, der fælder? Jo, det var. Ej. Nå, hey, hørte I den der drikkelyd? Jeg burde ikke være blevet poisoned. Er jeg blevet poisoned? Det tror jeg ikke. Det ville jeg være blevet, hvis ikke jeg havde haft den der på.
min den her charm her. Så der ville jeg være blevet poison, men den sagde den der drikkelyd, og så forhindrede den det. Det er ret morsomt, synes jeg. Ligegyldigt. Er det protection 3? Det er også ligegyldigt. Okay, lad os se, om vi... Er der noget her, vi mangler? Efterhånden er vi ved at have det hele. Måske op til højre her. Der har vi været. Der har vi også været. Det kan godt være, at vi er ved at være færdige her. På det her niveau. Der er nedgangen. Ja, det tror jeg, vi er. Jeg tror lige, jeg laver cut, og så... Se, om vi kan hoppe herover. Og så vil jeg se, lige tjekke, om der er noget, jeg har misset hernede. Og så kommer jeg tilbage. Det ser ikke ud, som om der er noget, jeg har glemt umiddelbart. Så nu prøver vi lige at tjekke level 5 her. Så det her, det er helt sikkert nether-inspireret. Magma block, netherrack. Det kan være, jeg kan få nether ward hernede fra. Ah, det er okay. Jeg står på dem der, så får jeg... Så går der Elias. Okay. Det kan være, at vi kan få nogle flere interessante spawnere hernede. Der er en husk mere. Oh, nej, det er dig. Hver gang han bider mig og forsøger at poison mig, så drikker jeg en potion, lyder det til. Så det er meget morsomt. 13, den tror jeg ikke, jeg har. Bane of Arthur på, så ligegyldig. Den der kan vi godt tage. Okay. Den der var ligegyldig. Diamant, det der. Var der... Var der, jeg synes nok, der var noget mere dernede i hjørnet. Den der, den der. Phantom Membrane bruger du til at reparere dine vinger med, hvis ikke du har mending på dem. Det har jeg godt nok, så. Men jeg tager dem bare alligevel. Okay. Hvad har vi her? Husk. Nu gik jeg bare igennem de der fælder der, fordi jeg er en tumpe. Edderkop. Endnu er det de her rum. Der er ikke så mange spawner hernede, lader det til. Sharpness og mending. Hey, jeg fandt en mending-bog. Det er sjældent, du finder det. Men det kan godt lade sig gøre at finde dem i dungeons på den her måde. Så det er cool nok. Okay. Der var ikke noget. Pinde. TNT minecart er jeg ligeglad med. Og dem der. Dem der. Dem der, dem kan vi også godt tage. Så slipper jeg for at lave dem. Jeg bruger dem til at, når jeg konverterer villagers tilbage fra at blive zombificeret, så skal man bruge de der øjne der, eller hvad de hedder. De der, dem her, fermented spider til at lave potion of, splash potion of weakness. Ho, her er der... de røg bare alle sammen. Så meget for at vainmine dem, og så røg de alle sammen i lavaen. Det var lidt uheldigt. Okay. Men godt at vide, at man kan få dem her. Nu har jeg heldigvis fået nogle, så det er ikke så vigtigt længere. Au, lad nu være med det. Det gør ondt. Stå lige stille, så jeg kan slå på dig. Ja, det går for dig. Jeg kan godt lide det her svær her. Det er virkelig effektivt. Hvad er det? Edderkopper. Skeletter. Jeg tror ikke, vi skal bruge flere af dem lige nu. Ellers jeg kan komme tilbage og hente dem. Zombie. Edderkop. En Wither Skeleton spawner, eller en Enderman spawner, det ville være fedt. Eller flere Creeper spawner, det skulle også være rigtig fedt. Oh nej. Silverfish. Jeg hader Silverfish. Jeg skal lige løbe hen og... Der er nogle spawner herhen, det kan være, vi kan slukke dem. En af dem der, og en Silverfish spawner. Okay. Lad os tjekke dem her, når jeg spiste en bøf. Der var et notch apple. Nice. Silverfish head, det tror jeg ikke, vi har brug for. Der er flere af de der membranes. Der er nogle flere fakler. Møg fisk. Fik jeg en af deres hoveder igen. Okay, dem der, dem der. Efficiency, den er god. Og der er også en dem der. Vi kan tage det der. Sådan. Put det hele væk. Roots. Sådan. Jeg er glad for, at jeg har lavet den her nye store taske her. Jeg hørte dig godt. Møg fisk. Jern. Der er ikke noget der, vi skal bruge.
Kul. Endnu et notch apple. Okay. Og et name tag mere. Fedt. Mere jern. Leads. Dem har jeg masser af. Ha. Kloven, han stod på den der ildblok. Jern. Pinde. Hver gang der kommer de der wandering traders, eller hvad de hedder, så nakker jeg hans hans følgere, de der lamaer, og så får du leads og læder. Derfor jeg gør det. Hvad var det her? Hvad nu? Åh, der er den her silverfish spawner herhen. Prøv lige vent. Den skal dø. De bliver ved. De er stort set umulige at slukke for. De skal have light level 12. Ligesom blazes. De er virkelig svære at slukke for, de der spawners. Og jeg har en af dem i forvejen. Jeg fik, da jeg... vi tog til the end. Der er jo en dernede i endrummet. Er der noget her, vi skulle have? Vi kan læse alt det her af, vi ikke skal bruge. Hvad er det her? Æderkop. Der er mange af de her blokke, jeg ikke kan sætte fakler på. Hvad er det, der er noget? Kan du ikke se, at jeg kigger på en spawner? Hvad var afbryde mig? Det er et skelet, tror jeg. Kan vi få lidt ro i det her? Au, lad nu være. Går de fuldstændig? Det er godt, vi har mending på det her. Så vi bliver ved med at overleve alle mine tumpede... gå rundt på de forkerte blokke ting. Ja. Okay, vi kan tage det der jern. Fordi hvorfor ikke? Det er gratis. Kul vil vi gerne have. Pindene tager vi. Er det her? Ligegyldigt. Mere kul. Mere phantom membrane. Okay. Og posen med det hele. Sådan. Lad os gå videre. Jeg ved, om der er sådan ligesom et bossrum, eller et svært rum til sidst. Det er der i... når du har de der roguelike dungeons, som det her tydeligvis er meget, meget inspireret af. Der er ligesom et bossrum til sidst, hvor der er masser af spawner. Tak for det. Jeg har ikke set den eneste speciel spawner endnu. Hallo, hold op med det. Okay. Det er jo bare de små æderkopper der. Jeg ved ikke, om der er noget, jeg misser. Det er der muligvis. Der er nogen, der var faldet ned og ud. Eller spawnet derude, det er ikke til at vide. Øp. Hallo. Der er huller i gulvet her. Jeg skal lige være lidt for sig. Ah, det her, det ligner sådan et slutrum. Okay, hvor er alle spawnerne henne? Der er en spawner deroppe. Hvad er det? Det er en zombie spawner. Det er ligegyldigt, de er i hul. Åh, nej, forkert knap. Hvor kommer han fra? Ja, normalt så ødelægger jeg ikke sporene, når jeg lyser dem op. Men det var lidt svært at komme til op og lyse den der op deroppe. Jeg vil ind og se, der var nogle kister herinde. Jeg vil lige ind og se, hvad der er. Men vi skal lige have lyst det her lidt op, så vi kan få noget fred. Endnu en zombie spawner. Endnu en husk. Au, au. Endnu en husk. Hvad er det herhenne? Nå, det var bare en zombie. Okay. Ja. Okay, lad os komme tilbage til rummet derhenne. Se, vi kan gå igennem her. Kan jeg komme op her et eller andet sted? Sådan. For søren. Jeg tager ikke skade af lavaen det. Jeg ved ikke, om I havde glemt det. Det eneste irriterende er, at nu kan jeg ikke se noget på grund af det her. Lad os se, om der er noget godt i de kister herude. Jeg skal lige tømme lommerne. Ligegyldig. Væk. Derover. Åh, wow. Jeg ved ikke, hvad det var, men der så ud, som om der var mange gode ting. Jern, guld, dem der... Der er mere end en stak, okay. Dem her, dem kan vi bruge til at crafte noget.
Magnet. Jeg kan tage enchantmenten af. Protection Unbreaking, den er god. Ligegyldig. Fire Protection, Excavate, den dårlige enchantmenten på en stem, der er ligegyldig. Hold da op. Prøv lige at se noget grej her. Det var da helt vildt. Block of Quartz, Diamanter, flere Ender Pearls. Efficiency 3, det er ligegyldigt. Vi kan tage dem der med os. Magnet, den kan vi tage af. Smite er ligegyldigt. Den har vi kigget på. Okay, der var også Nether Ward her, hvis vi skulle have misset det et andet sted. Det var da helt vildt. Det er jo godt grej hernede. Oh, Golden Carrots. Det kan være, vi skal begynde at spise nogle af dem. Dem her kan vi bruge til et eller andet. Jeg skal bruge dem til at... Quickshot. Hvad skal du bruge Quickshot til på en? Det var fjollet. Tag dem der. Det er noget godt loot hernede. Det var da helt vildt. Prøv lige at se alt i en charme. Blast Protection kan vi godt tage. Vi kan tage dem der. Flere af dem her. Okay, lad os lige putte noget af det her herind i. Hold da op. Et haul her af gode ting. Det er da længe siden, jeg har set så godt loot. Ja, vi tager det bare med, fordi vi kan tage enchantments af, jo. Så det er godt nok. Tag dem der også. Okay. Cool. Wow. Sikke noget loot. Og det er ikke engang særlig godt beskyttet, det her rum. Der var den der ene zombie spawner, som jeg ødelagde. Det var det eneste, der var. Wow. Fat loot alligevel. Har vi været her? Han er det ser ikke sådan ud. Hvad er du? Edderkop. Zombie. Jeg vil have flere creeper spawner. Eller enderman. Edderkop. Det ser som om vi har været her. Ja. Lad os prøve at gå ned af her. Der er ikke så mange spawner hernede, som jeg troede der ville være. Edderkop. Mere edderkop. Jeg så godt den dør der henne. Vi går tilbage og kigger på den lige om lidt. Kul. Cat, den tror jeg ikke jeg har. Eller også den jeg fik tidligere, det kan jeg ikke huske. Kul, guld, lapis, jern, det er en pil, Alex. Kul. Jeg har så meget kul, men det er bare, hvis vi nu løber tør for det hernede, så er det godt at tage med. Okay. Fik vi dem begge to? Det gjorde vi vist. Jeg skal nok gå tilbage til det rum der lige om lidt. Bare lige tjek. Spis mit bøf. Det her armor, det er virkelig effektivt. Der var en jerndør der tilbage, det lader jeg mærke til. Den går vi tilbage og kigger på lige om lidt. Skelet. Okay. Lad os hurtigt tjekke dem her. Det der. Nu tog vi nogle ting, vi ikke skulle bruge, så kan vi smide det her ind i. Der er ikke noget af det der, vi skal bruge. Der er vist heller ikke noget af det der, vi gider have. Der er nogle fakler, det er altid godt. Lidt mere guld. Med lapis, jern. Resten er lige. Okay, lad os gå tilbage og se, hvad der var bag den der dør herhenne. Hvad var det her? Husk. Edderkop. Zombie, tror jeg. Au. Hvor var den der jern der herhenne? Den var her. Hvad har vi herinde? Det ser lovende ud. Og dog. Okay, vi kan tage dem her med. Det er mad til vores køer. Og ligegyldige ting. Hvad har vi dem her? Ikke rigtigt noget. Charcoal. Okay, det var lidt tyndt herinde, var det ikke? Bag den her dør. Der var ikke ret meget. Au. Au. Vi har været den vej. Vi har ikke været den her vej. Jeg tror, vi har fundet det bedste rum dog. Med alt det der gode loot i. Skelet. Her har vi været. Der er fakler her. Jeg ved ikke, om der er mere godt at komme efter hernede. Vi kan lige tage et hurtigt kig her. Jeg har ikke set andre typer spawner, end dem vi allerede havde set før. Jeg kan altid komme tilbage, hvis det er. Husk. Det var en kiste. Der er Phantom Membranes og Name Tag. Hvad skal jeg lige vil lide? Hej.
Hvor kommer du fra? Du må have en spawner herhen. Jeg så godt dig. Du skal lige gå hjem igen. Ja, han kom derfra. Jeg er ikke så bange for at falde i huller, fordi jeg har de her boots, der gør, at jeg kan hoppe, og jeg kan svømme i lava. Så det er ikke så farligt længere. Au! Lad os lige smide nogle af de ting, vi ikke skal have. Vi kan tage de der Ender Pearls. Golden Apple er altid godt. Der er noget mere kul. Så har vi lige en af dem her, der kommer og afbryder os. Meget uhøfligt. 13, den tror jeg har. Lure Efficiency, den er ligegyldig. Jeg bliver færdig med at kigge i den der. Der er nogle pinde, det er ligegyldigt. Inksax vil vi gerne have. I stedet for det der. Og jern kan vi tage. Sådan. Smid det hele herinde i. Hvad var det nu, vi kunne bruge dem her til? Der var et eller andet, jeg skulle bruge den her. Experience Charm allows the user to instantly pick up XP. Når jeg står ved den der XP-farm der, så kan du faktisk godt tage... Jeg ved ikke, om I har prøvet det, hvis jeg er ved en XP-farm eller sådan noget. Og der kommer så meget XP, at det tager faktisk lang tid for dig at samle det hele op. Jeg tror, det er det, den skal bruges til. Jeg vil prøve at lave den, men jeg havde ikke de der Bottles of Enchantment. Dem skal du trade det til eller finde i en kiste et eller andet sted. Så... Det var her det gode loot, det var. Jeg tror, det var det. Det kan godt være, der er en lille smule nedhed, vi har glemt. Men jeg tror ikke, der er andre bedre typer spawner, end dem, vi allerede har, faktisk. Så jeg tror måske godt, vi kan tage hjem igen. Her har vi ikke været. Kan jeg se, der er ingen fakler. Eller spawner. Eller kister. Der er et eller andet her. Hvad er det? Edderkopper. De går ind i deres egen fælder. Hov, det var en skovl. Det er ikke første gang, jeg har prøvet at slås med en skovl. Jeg har faktisk engang tabt en PvP. Hvad hedder de der, hvor du... Ultra Hardcore. Hvor jeg endte i en kamp til sidst. Og så ved en fejl, så havde jeg taget min skovl i hånden, i stedet for at det svær. Og så tabte jeg, fordi jeg havde en skovl i hånden. Men når det går så stærkt, som det gør i Ultra Hardcore, når du pludselig ender i en PvP-kamp... Så ja, jeg nåede ikke at se, hvad jeg havde i hånden. Sådan kan det gå. Skelet. Husk. Zombie eller skelet. Det er lidt svært at se. Det er i hvert fald en husk. Den er godt nok stor, den her dungeon. Wow. Spawner han ikke lige for næsen af os? Hvis han gjorde det, så må der være en creeper spawner herhen et sted. Og den vil jeg gerne have. Yes, baby. Den skal vi have. En creeper spawner, hvor fedt. Sådan. Det er endnu en husk. Åh, jeg tror ikke, der er så meget mere spændende. Lad os lige nakke ham der. Og nu har jeg ikke flere fakler. Havde vi nogle pinde? Det havde vi selvfølgelig ikke. Det er derfor, jeg samlede pinden op. Det er så jeg slipper for at gøre det her midt i en kamp. Og så har jeg puttet alt mit kul herind i. Det var smart af mig. Sådan. Forward. Kig i den der. Der var noget mere jern. Det ser ud som om det bare bliver ved. Hvad er det her? Skelet. Det ser ud som om vi har været herhenne. Så lad os lige tage det sidste, og så gå tilbage og kigge i de der kasser, der var derhenne. Og så tror jeg, vi skal hjem igen. I stedet for at blive ved med at gå rundt hernede. Jeg tror ikke, vi får... der er en creeper mere. Tak, creeper. Okay, jeg vil lige tjekke, om der er en creeper spawner derhenne. Der var en husk der. En edderkop der. Og en edderkop der. Lad os lige komme af med noget af det her bras først. Sådan. Så kan vi tage faklerne. Phantom Membrane.
Lapis, dem der, sådan. Phantom Membrane. Ej, jeg så da godt. Bølle. Flere af dem der. Flere fakler. Flere kul. Flere jern. Jeg dobbeltklikker bare for at samle det der op, jeg gerne vil have. TNT. Slimeball. Resten er ligegyldigt. Okay, lad os gå hen og se, om der var en, en blæsspawner her. Han synes, jeg så en spawn. Eller ikke blæs. Creeper. Men det kan være, at han bare var normal spawn. Ja, det skal lidt det der. Hedderkop. Okay. Lad os tage den anden taske frem. Og så tage den her frem. Og så højklik på gulvet. Og så er vi hjemme igen. Det var godt. Oh, nej. Kan vi lige lande? Så vil jeg nemlig vise jer hurtigt herinde, vi stopper. Hernede har jeg været i gang med at kurere de her villages her. Så nu har jeg en masse gode. Jeg har en librarian her med Mending, det var ham vi havde før. Som jeg fundet, det skifter lidt mellem 3, 2 og 1 alt, at for mig det trader med ham. Punch, det er ligegyldigt. Så har vi en Fletcher her, hvor jeg kan få med pinde. Jeg kan få emeralds, eller en flint. Eller en string. Eller en fjer. Kan jeg få emeralds for. Der har jeg skrevet string, stick, flint og feather. Her har vi kul og jern. Så for en kul, der kan jeg simpelthen få emeralds her. Og for en jern kan jeg få. Så I kan godt se, hvor nemt det er. Og så for en emerald kan jeg købe diamant tool. Så kan jeg fjerne en chance, så kan jeg selv putte nogen på. Så det er rigtig fedt. Ham her, han vil bare have en leather for en emerald. Ham her har jeg, min librarian, han kostede, se, 64 emeralds startede den med. Nu har jeg fået ham ned til 10. Og experience boost 2 kan jeg få for 1 emerald nu, fordi jeg er blevet ved med at... Du, det er ikke nok at gøre det én gang, så du inficerer dem, så de bliver til en zombie villager. Og så kurerer du dem, og så inficerer du dem igen, og bliver du ved med, indtil deres pris kommer ned. Og til sidst har ham farmeren her, har jeg fundet 1 caradel potato for 1 emerald. Så det er rigtig fedt, og jeg har et rum, og jeg gør det i herovre. Skal jeg prøve at vise jer det? Sådan, så går vi herop. Og så sætter jeg simpelthen villageren ind her, ved hjælp af de der tasker, jeg samler op. Så sætter jeg en villager, og så zombien. Og så når han er blevet inficeret, så tager jeg zombien ud, og så kurerer jeg villageren. Og de her rum, dem har jeg 4 af, så jeg kan have 4 i gang på en gang. Jeg har bare lavet dem herop, meget simple rum, hvor jeg kan komme til deres fødder. Så det er rigtig godt. Det er nemt at lave en masse, en masse gode villagers på den måde. Ellers har jeg ikke lavet noget hernede. Jeg har ikke rigtig spillet så meget siden sidst. Der har været andre ting. Men jeg vil stoppe for nu. Det var fedt, I gad at så med. Kan I passe rigtig godt på jer selv. Og så ses vi næste gang. Hej hej.